Jeg vil vise, hvordan man kan løse en ligning med TI Inspire CAS-softwaren. Allerførst så skal vi have tilføjet en passende applikation, og jeg starter med at vise, hvordan man kan bruge applikationen Beregninger. Så skal jeg finde det værktøj, som vi bruger til at løse ligninger, og det findes herover i venstre side i fanebladet Beregninger. Hvis dit software starter i et af de andre faneblade, så må du bare finde det rigtige frem her. Fanebladet Beregninger, og så er det menupunktet Algebra, det har nummer 3, og ligningsløseren er første punkt. Ligningsløseren, kommandoen hedder solve, og det betyder jo løs. Inde i solve-parentesen skal man starte med at skrive sin ligning. Så jeg skriver 5. Så skal jeg have fat i et gangetegn, og gangetegn det er stjerne på tastaturet. 5 gange 3 opløftet i x. Så nu skal jeg have opløftet til eksponenten x. Og opløftet eksponenten, så skal jeg have fat i tegnet hat. Det ligger imellem å og enter tasterne på de fleste tastaturer. Så jeg trykker en gang der. Og man kan ikke se, der sker noget, men når nu jeg trykker på x, så kan vi godt se, at den kommer op i eksponenten. Så skal jeg ned fra eksponenten igen. Indsættelsespunktet ligger heroppe i eksponenten. Og trykker på pil til højre for at komme ned. Og så skriver jeg lige med 120. Det er min ligning, jeg gerne vil løse. Det er ikke nok at skrive ligningen. Man skal også lige angive, hvad den ubekendte hedder. Så jeg skriver komma, almindelig komma. Og så x, fordi det er x, jeg løser ligningen med hensyn til. Og så trykker jeg bare enter. Så er ligningen løst herovre i højre side. Og vi kan se, at løsningen står som et eksakt resultat. Et eksakt tal. Som regel vil man jo gerne have et decimaltal ud af det. Og så kan jeg lige vise, hvordan man gør det. Hvis vi nu med piletasten op lige trykker 2 gange, så kommer man hen og får markeret sin oprindelige ligningsløsningskommando, og så trykker jeg simpelthen enter for at få den ned igen, så slipper jeg for at skrive det hele en gang til. Så holder jeg kontroltasten nede, mens jeg trykker enter, eller command-tasten på en Mac, fordi det er på den måde, jeg får angivet facit med som et decimaltal. Så kan jeg lige vise, hvordan det kan se ud i en af de andre applikationer. Så jeg inddeler lige min side, så der er plads til 2 applikationer, og så tilføjer jeg en noteapplikation, der er god til at skrive tekst. Når man skal indsætte en beregning i en noteapplikation, så gør man det ved at skrive Ctrl-M eller Command-M på en Mac, M for matematikfelt, og nu kan vi så lave beregninger herinde. Så nu skriver jeg lige en solve-kommando herinde. Jeg kan godt bare skrive den, men jeg kan også finde den herovre i menuen under beregninger, algebra, løs ligning. Og så skriver jeg min ligning, og det skal være x i anden, pil til højre for at komme ned, minus x divideret med 3 er lige med 2. Det er min ligning, så skal jeg lige huske at skrive komma x, fordi jeg løser ligningen med hensyn til x, og enter. Så får jeg igen, den her ligning, den har så 2 løsninger, og de bliver angivet eksakt, men hvis jeg hellere vil have dem som decimaltal, så sætter jeg mig simpelthen, taster lige heroppe, og i stedet for at trykke enter, så trykker jeg control enter eller command enter på en Mac, og så får jeg angivet de 2 løsninger som decimaltal. Så sådan kan man løse ligninger i TI Inspire CAS-værktøjet.